Velkommen til Løkken Klit Camping og Hytteby. En campingplads med et slogan, der siger monster sjov for børn, men tag bare mor og far med. Her på Løkken Klit Camping og Hytteby kan man vælge at bo i mega luksushytter. Og mega betyder, at der er plads til 8 og har alt det udstyr, der er med til at gøre en hytteferie til en rigtig ferie. En rigtig dejlig campingferie er en ferie, som børnene husker. En ferie, der er fyldt med en masse positive oplevelser for hele familien. Og hvad der kan få børnene til at hoppe og juble af et badeland. Det er der her. Og det er endda et kæmpestort udendørs badeland med opvarmet vand. Der er bølger, vandrutsjebane, børnebassin og supermoderne badefaciliteter. En spændende legeplads er også vigtig, når børnene skal more sig sammen og måske møde nye ferievenner. Her på pladsen i Løkken er der både hoppepuder, gynger, sandkasser og klatrestativ. I de 3 servicebygninger er der både køkken, toilet og bad, og de har alle en meget høj standard over hele linjen, og det er med til at give en god ferieoplevelse. Så book en monster sjov campingferie på Løkken Klit Camping og Hytteby.